Ja, hej John. Du repræsenterer en sendforening. I får jo rygende travlt i dag. Fordi nu kommer folk jo og stiller spørgsmål, når det bliver lavet om i digitalt. Og så er der jo nogen, der får problemer, fordi de har et gammelt fjernsyn, ikke? Jo, det er det. Det vil ske fra den 7. maj. Der vil folk få problemer, hvis de ikke har en digital fjernsyn, eller de har en digital boks. Men man kan jo klare det ved at sætte en boks foran, som du kan købe. I dag der er den på tilbud til 4,99. Og hvis du sætter sådan en foran, så får du dit gamle fjernsyn lavet om til et digitalt fjernsyn. På 499 kroner? Ja. Det kan man jo sige, det er billigere end at gå ind og købe et nyt fjernsyn. Ja, det er det, men jeg vil da nok sige, at med de priser fjernsynene er i, der vil jeg da råde folk til at købe et nyt fjernsyn. Men selvfølgelig, hvis de vil nøjes med boksen, så har de jo også de der forskellige tjenester, man kan få gennem sin smart TV, som det her. Så kan man jo sidde og starte forfra, man kan det ene og det andet. Det kræver så også, at man lejer et kort. Det koster så også lidt. Det koster 26 kroner i måneden. Der skal et kort til, hvor man kan styre, hvis man vil se en gammel udsendelse på igen. Ja, det skal der. Hvis du vil det, vi kalder start forfra, så skal der et kort til. Men hvis du ikke er interesseret i det, du bare vil have dit gamle fjernsyn til at virke, jamen så skal du bare have en boks at sætte foran og sætte imellem, så bliver det digitalt. Ja, digitalt. Ja. Men der er jo en god rådgivning hele dagen igennem, jo. Fordi der er jo også nogen, der spørger, er det nødvendigt, vi har alle de der kanaler? Det vil folk jo være, men sådan vil det jo altid være, ikke? Og man har jo folk har haft chancen for at komme til vores generalforsamling, og det er jo der, det vi er vedtaget. Og så har man alle de kanaler, man vælger imellem i dag. Det er temmelig mange. De kan jo ikke nå at se dem alle sammen. Det kan man ikke, men man er jo heller ikke ens. så jamen det er der, der ligger i det. Og fordelen ved det, at det nye, der kommer nu, når det bliver digitalt, det hele, det er jo også, at hvis folk har sådan en boks, så kan de sige, at jeg tager den lille pakke. Den koster de der 1600 mener det, eller 1600-1700, det er omkring. Og så kan de købe alle de andre kanaler, der ligger i hele vores pakke. Både pakke 1, 2 og 3. Dem kan de købe enkeltvis. Men de skal have en boks for at kunne gøre det? De skal have en boks for at kunne gøre det, ja. Og den kan man jo så beholde, selvom man køber et nyt fjernsyn. Ja, men den er så ved siden af jo ikke. Så selvom man køber et nyt fjernsyn, så kan du bare have boksen, så bruge den jo. Ja. Det vil sige, at man har alle de der kanaler, som man normalvis ser hver dag. Og så kan man vælge, for eksempel, enten det er golf eller det er fodbold, dem kan man vælge til. Den kan du vælge til en enkelt gang. Og så sparer man jo en masse penge ved siden af. Kan vi godt gøre, nu ved jeg ikke lige, hvad de løber op i, men selvfølgelig er der noget at spare, hvis man ikke vil have den store pakke, og så er der nøjes med den lille pakke, jamen så er der jo altså de der over 4.000 at købe kanaler for. Men et helt andet spørgsmål, når vi snakker om kanaler og mange kanaler. Slår I jer ikke sammen med HB og Ejby og Strib, så I kan få nogle billigere kanaler frem? Jeg ved ikke, om vi slår os sammen, og jeg tror heller ikke, det giver, billigere fjernsyn, men vi har da en dialog løbende, både med Strib og med Ejby og med HB og selvfølgelig med hunden. Og vi følger op hele tiden, hvad er der, hvad kan vi lave sammen, og hvad kan vi ikke lave sammen, og hvem er interesseret i det ene, og hvem er interesseret i det andet. Ja. Hvis I nu bliver enige om en bestemt type kanaler, og dem er I enige om, lad os så bare sige, det er 30 kanaler, så kan I jo gå ind og sige, jamen, nu spørger vi de der kanaludbyder, om de vil gå ned i pris. Ja, det tror jeg så, det er vi ikke store nok til. Der skal vi op og lege Glendevejens antenneforening, før du har rigtig indflydelse på det. Ja. Men selvfølgelig, jo flere du er, jo bedre er det da. Det er klart. Din forhandlingssituation er, der bedre, jo flere medlemmer man er, jo stærkere er man. Men de der udbyder der, de ved jo også godt, hvem der vil se deres kanaler. Ja, det er klart. Ja. Og det er jo selvfølgelig mange af dem, de vælger til. Det er jo sportskanaler, de vælger til. Sportskanaler, ja, og det er oplevelseskanaler, og det er forskellige inden for Viasat, og det er 4, 5 og 6, og dem ved de godt, at de vil se. Så selvom vi kommer 7-8.000 medlemmer, så er prisen det, som de siger. Det er de ligeglade med. Det tror jeg. Jamen, det er de sgu for stærkt. Lad os prøve at se, om det ikke kan blive så stærke, at I kan præste. Ja,
Jamen, det vil da være en fordel. Altså, det er altid rart at være flere også, men rent teknisk. Så vi forventer at se, hvad der sker. Men nu de antennerforeninger, vi lige har snakket om, I blev enige om 30 kanaler. Der var jo nogen, der ville sukke af pommeren til. Hvis det var, I valgte 30, så vi ikke have resten med. Nej. Nej, men det tror jeg så ikke. Det ved jeg ikke, om vi kan bende ud, fordi det er jo også med, det har jo noget med demokrati at gøre, det ved du også godt, ikke? Så det sætter vi jo ikke bare at gøre alene, det lader vi jo folk stemme om på en eller anden måde. Ja. Jeg ser, at vi ikke finder ud af en billigere pris til alle os seere. Det kunne vi jo godt, men vi kan så sige, at jeg synes jo ikke i dag, hvor du kan få den lille pakke til en 16, 17, 18 kroner, hvad det er, den koster, jeg kan ikke huske det, jeg tror det er 17,95. Hvis du har den, så har du 35 kanaler. Så har du selvfølgelig ikke alle de dyre sportskanaler, men dem kan du så i dag ved at købe dig en boks i dag til 4,99. Sæt et kort i den og betale 26 kroner i måneden. Så kan du købe én kanal ad gangen. Så hvis du vil nøjes med den lille pakke, og så du køber en kanal til 500 kroner, så har du kun givet en pakkepris på 2300, og så har du det, du vil have. Ja, det var måske løsningen. Det var måske noget, I skulle reklamere lidt mere med. Jamen, det gør vi jo, det kan stå for os, fordi de vil jo også gerne sælge. Sådan er det jo, alle vil jo gerne sælge, ikke? Ja. Så det er nok det, at vi har den største fordel med det, vi har vedtaget nu. Nu skal du ind og snakke med en masse mennesker, og ja. Der vil du jo sige det samme til dem, som du lige har sagt til mig, ikke? Næsten, hvis jeg kan huske det. Held og lykke. Tak for det.